This is Ole, and he has experienced something. He'll do it in Danish, and I'll translate. Jeg har oplevet 2 meniskenknæ, der blev helbredt. 80%. Both my knees have been healed 80% or more. Og det er en fed oplevelse. Jeg har været uheldig at få fjernet rigtig meget busk i det ene knæ. Have been removed a lot of cartilage in the knees. Og da Randy så sagde, at det med busken, så tænkte jeg, det er jo mig. Så var der nogen at komme op og stå og gå i gang med arbejdet. So when the word of knowledge came that something was wrong with the knees, I just stood up and I started to work my knees. Og jeg kan se, og jeg kan mærke, at det er blevet meget bedre. Jeg har aldrig rigtig kunne gå ned på knæ. Når jeg arbejder i vores have, har jeg altid noget at ligge på siden, i stedet for at gå på knæ. I've never been able to go down on my knees, but when I worked in the garden, I had to just lay on the side instead of going down on my knees. Can you do it for it? And Can now you do you it can now? go down on the knees. Wow. That's amazing. Come on.